Jeg vil holde et foredrag eller tale lidt om det her dyriske og menneskelige tankeklima. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil gå ind og navngive alle de forskellige dele af det her symbol. Det er sådan meget, meget detaljeret symbol. Og han beskrev det i det evige verdensbillede 3. Der er rigtig mange sider i det. Og det, I får her på den her halve times tid, det er kun sådan en lille smagsprøve på det. Så hvis I virkelig vil vide mere uddetaljeret om det, så anbefaler jeg, at I læser i det evige verdensbillede 3. Og det var det sidste symbol, Martinus han forklarede. Det er også symbol nummer 33. Det er som sagt det dyriske og menneskelige tankeklimaer. Først så skal vi lige perspektivere lidt. Vi kan se, at vi har jordkloden igen. Hvis vi lige zoomer ind på jordkloden, kan vi se jordkloden, som er i dyreriget, i overgangen fra dyreriget til menneskeriget. Vi kan se, at det blå område omkring planeten repræsenterer alle de jordmenneskelige bevidsthedskategorier, som strækker sig i forskellige udviklingsafsnit. Og jorden er på vej rundt i spiralkredsløbet mod stjernen der, og når den passerer stjernen, så får den kosmisk bevidsthed. Hvis vi forestiller os den her overgang fra det orange til det gule, så kan vi se lidt mere præcist i den overgang, at de der jordmenneskelige bevidsthedskategorier, som vi så på det område rundt om jorden før, det er faktisk lidt mere uddetaljeret her på det her symbol. Vi har her dyreriget nederst, helt orange, rent dyrerige, der er ikke nogen mennesker. Så har vi de lykkelige ægteskabers zone. Så har vi de ulykkelige ægteskabers zone. Og så har vi ufrugtbarhedens zone. Og så er vi inde i den gule, som Martinus kalder det rigtige menneskerige. Det var så horisontalt forklaret, navngivet de forskellige zoner i udviklingsafsnittet fra dyrerige til det rigtige menneskerige. Vi har så fra højre til venstre, så navngiver vi lige alle de her dele af symbolet. Det her kalder han genfødelsesprincippet, eller reinkarnationsprincippet. Vi ser, der er X1, den hvide igen, og så har vi de lilla af, mørke og lyse lilla af, det repræsenterer reinkarnationsprincippet. Det betyder, at der er mange inkarnationer. Man kan ikke bare sådan lige begynder at tælle os i 1, 2, 3, 1 firkant for hver inkarnation. Det symbol betyder bare, at der er mange inkarnationer her. Så har vi hankønsvæsenet i ringkultur, den grønne dominerende. Og vi har dobbeltpolenhedens begyndende kapacitet efterhånden, som følelsesenergien tiltager i hanvæsenet. Vi har den gule kulminerende, det vil sige hunkønsvæsen i renkultur, det er også det intelligensen, der er latent, og efterhånden som latenten vokser i hunkønnet, altså i kvinden, så får vi dobbeltpolenhedens begyndende kapacitet. Her har vi så den jordmenneskelige organisme. Vi kan se, at det der er fælles af alle de her tankeklimaer, det er, at der er en begyndelse, en kulmination og en afslutning. Det vil sige, at alt, som har en begyndelse, en kulmination og en afslutning, det er noget skabt. Så jeg vil love at påstå, at alle de her tankeklimaer er faktisk X3. Det er noget skabt, ikke? Vi går lidt mere ind i detaljer, efter vi lige har navngivet de her forskellige tankeklimaer. Det her er så den jordmenneskelige organisme. Det her er det dræbende princip. De døds- og lidelsesbefordrende tankearter. Hovmodesov er gærighedens tankearter. Det er rigtige menneskeriges fødselsvæger,
Næstekærlighedens begyndende tilsynekomst. Dyrerigets kunst. Det religiøse princip. Så har vi den psykiske sanseevne med højpsykisk magi og lavpsykisk magi. Den store fødsel. Talsmand, den hellige ånd, som også er Guds ånd i ringkultur. Og materialisation og dematerialisation. Så vil jeg gøre lidt mere detaljer i de forskellige dele. Vi kan se over igen til højre, de to polstrukturer. Vi kan se, at der ligesom er nogle flammer mellem de to væsener. Vi kan se, at nede i bunden, der er der sådan meget sorte flammer. Der er sådan orange, og så er der sådan noget sort mellemrum. Og det er faktisk den højeste ild på lavblus. Efterhånden som væsenet udvikler sig, så kommer der mere og mere plant på, kan man se. Der kommer mindre og mindre sort. Den orange forsvinder efterhånden, så man kommer op i dobbeltpoligheden. Så har vi de der flammer imellem her, som er gulgrøn. Det vil sige, at der er alkærlighed, der er ren kærlighed her imellem de væsener, som er her. Så det er der er forskellen her. Men det er stadigvæk kun, hvad kan vi sige, sådan på lavblus. Når der kommer herop, så kommer der rigtig gang ind, og det er så Guds ånd, de store flammer der. Guds primære bevidsthed. Og det er jo som et resultat af dobbeltboligheden. Hvis vi ser på den orange figur, kan jeg altså se en orange figur, den jo menneskelige organisme? Ja. Den har så en begyndelse i dyreriget, og så kulminerer den i det lykkelige ægteskabets zone, hvor den jo menneskelige organisme er meget robust legeme der. God til krig, god til sport og sådan nogle ting, til overlevelse, meget robust. Og efterhånden som udviklingen skrider frem, så bliver dette legeme meget mere forfinet i nervesystemet og muskulatur. Så det bliver meget velegnet til høj psykisk eller høj intellektualiserede funktioner, som at sidde ved en computer og bare sidde på en skærm og kun flytte fingeren lidt og klik lidt. Så der skal man ikke bruge særlig mange muskler til at gøre det, eller læse en bog for eksempel, hvor det er bare øjenmusklerne, som ligesom bevæger sig lidt frem og tilbage. Det organismeprincip bliver så overtaget helt over i den venstre side af det gule organismeprincip, hvis I kan se den der starter her, som er jo materialisation og dematerialisationsprincippet. Der er en lille overgang her, hvor den her er der, og den her er der samtidig, lige ved indgangen til det rigtige menneskerige, hvor den kosmiske fødsel sker, og det er jo igen stjernen her, som du ser den kosmiske fødsel, ligesom på hovedsymbolet. Så har vi den næste figur. Det er altså drabet. Det er selve aflivningen, selve slagtningen, unaturlig drab. Her har vi de døds- og livsbefordrende tankeklima. Det er de tanker, der giver årsag til, at drabet sker. Her har vi hovmod. Det er også selvdyrkelse, arrogance og bagvaskelse, at man taler om andre mennesker, når de ikke er der. Rygtespredning og sådan nogle ting der. Så har vi hvad den hedder, menneskerigets fødselsvæger. Og det er faktisk fra på grund af den her dobbeltpolighed, som som udvikler sig i hanvæsen og hundvæsen, altså i mænd og kvinder, så kommer der den her eksperimentering på det seksuelle område.
og der kommer en hel masse ulykkelige ægteskaber, skinsyge, dramaer og så videre ud af det. Der kan også komme perversiteter og seksuel afsporing og sådan noget, og det er egentlig det tankeklima der. Så har vi den store der, blå i midten, det er altså næstekærlighedens tilsynekomst. Og det er faktisk der, hvor vi bliver bevidst om, at vi er et med Gud. Vi bliver bevidst om, at vi er et med evigheden og uendeligheden. Kan vi lige pege på der? Jo. Den store blå. Den store blå. Det er, som der er to. Men... ja, den der. Og den der. Og den starter jo helt nede i de, i de lykkelige ægteskabers zone. Starter den her, og så vokser den. Vi kan se, den har den gulgrønne farve, altså balance mellem følelse og intelligens. Og så har vi den blå sådan intuitionsfarven. Ikke? Det jeg faktisk tror, det er, at det er i takt med, at vores intuitionsfoster begynder at vokse inde i livmoderen, altså hvor vi er inde i overgangen fra dyreriget til menneskeriget, ja, vi er svøbt ind i materien, så vores intuitionslevsfoster er inde i den her livmoder, som er jordkloden, materien. Efterhånden, som udviklingen skrider frem, så vokser intuitionslevet og bliver i stand til at se, når det kommer til den kosmiske fødsel, hvor intuitionslevet bliver født. Og så det er min egen teori, så tror jeg, at det kulminerer op i intuitionslemmet, altså op i den guddommelige verden. Men det, han kalder det altså alkærlighedens tilsynekomst. Og hvis I kan se, alle de andre tankeklimaer dør ud, undtagen den her. Så når vi ligesom er inde i den åndelige verden, og der, så er der ikke andre tankeklimaer end det her, så får vi sikkert nytten at være her, kommer helt op. Så bliver vi opdateret. Så det kan godt være, der kommer nogle andre. Nå, så har vi så den her dyrerigets kunst. Og han forklarer, at kunst, det er et udtryk for menneskets højeste idealer på det udviklingstrin, de er på. Og når for eksempel har vikinger og sådan nogle ting, som er ikke så udviklet, men de har stadig kunst. Den kunst, som de ligesom frembringer, det er deres højeste idealer. Og det er sådan noget med at skære hovederne af folk og lave nogle graveringer på skjolde og sådan nogle ting. Efterhånden som udviklingen skriver frem, og vi kommer mere og mere ind i det humane område, så bliver kunsten ikke win-lose, altså drabs, orienteret. Men det bliver win-win, det vil sige, at vi får film, hvor det ikke bare er hele tiden helten, der vinder, og skurken, der taber. Men der kommer ligesom en tilgivelsesproces, så begge vinder, så der ikke er nogen taber mere. Og han siger faktisk, at menneskerigets kunst, der vil motiverne for den kunst, det vil være strålende for Guds ånd, strålevæld. I hele dens udfoldelse, gennem hele universet. Og det er jo meget svært at gengive sådan nogle ting, men det siger han, at det bliver motivet for kunsten i menneskeriet. Strålerne for Guds ånd, hvordan det ser jo så ud. Så har vi det religiøse princip. Det her, det lille lys her, det stearinlys, repræsenterer verdensanalyserne bag alle, hvad hedder det, verdensreligioner. Mennesker med det her tankeklima, de kan, det er nok for dem at tro. Altså få noget at vide, og så siger de, det tror jeg, det lyder fornuftigt, og så tænker de ikke videre over det. De har trosemnen nok, men efter den kulminerer, det kan vi sige, den kulminerer i slutningen af de ulykkelige ægteskabers zone, og så er den for nedadgående, så kan man ikke rigtig tro mere. Man har været igennem en hel masse lidelser, om man er blevet prøvet. Det næste tankeklima, det er så det psykiske tankeklima, som også kulminerer helt fremme i altså foregående til det rigtige menneskerige, altså foregående til den kosmiske fødsel. Og der har vi alle sådan underbare manifestationer, kalder det, som klaverianse, telepati og klæreordiance, evnen til at udskille sit
åndelige længe fra det fysiske og opleve på andre dimensioner og komme tilbage og huske det, når man tager sit fysiske længe i brug igen. Der er også mirakelhelbredelse, og altså han kalder det hvid magi, som udvikler sig efterhånden, når vi kommer op i det rigtige menneskerige til bøndens princip. Altså man bruger det psykiske tankeklima til at kommunikere sine bønner med de levende væsener, som opfanger bønnerne, når man stiller sin bøn til guddommen. Den med stjernen er så symboliseret af den kosmiske fødsel. Og vi kan se, hvordan nede i bunden har vi rød og orange. Det symboliserer, at den viden, vi først får, det er gennem naturvidenskaben, det er en viden om mørket. Og vi kan se, at man faktisk først bliver interesseret i det her tankeklima, eller får de her tankeklima, når man ophører med at være hovmodig og arrogant og dyrke sig selv. Så man skal ligesom være igennem hele den der selvdyrkelsesepoke, før man begynder at interessere sig for noget, der er lidt større end en selv her. Og det starter så med viden om det mørke, og naturvidenskab, så efterhånden udvikler sig til åndsvidenskaben, og så leder til den store fysiske og kosmiske bevidsthed. Den her hedder superkosmisk bevidsthed. Vi kan se, at der er grøn og gul i balance, symboliserer alkærlighed, og så har vi de der blå flammer, symboliserer intuition, korset symboliserer fuldkommenhed. Her har vi reinkarnation, som ophører. Og her, den der, heroppe er superkosmisk bevidsthed. De væsener, som er placeret, de væsener, som er besjælet af det her tankeklima, det er de væsener, som forsynet bruger til at høre alle de væsener, som er inkarneret, når de bruger bønden. De opfanger simpelthen de levende væseners bønder, og de er som Guds øre eller Guds ansigt, som sidder og hiver i trådene deroppe, fordi de har ligesom været igennem det hele, de kender det hele til hudløshed. De behøver ikke at reinkarnere mere, de fleste af dem. De praktiserer i høj grad, hvordan man materialiserer det, man materialiserer et legeme, og de er i stand til at hjælpe alle de levende væsener, som stadig inkarnerer. Og så har vi til sidst den gule der, som er materialisation og dematerialisation. Igen, det er det princip, som vi kan starte med at øve her, når vi er i den fysiske verden med, at når vi tænker, for eksempel når vi læser en bog, når vi tænker de tanker, som er i bogen, og tænker dem efter, de tanker, som bliver induceret i vores bevidsthed, det er et materialisationsprincip. De talenter, vi bruger for at tænke de tanker, det er materialisationstalentkerner, som vi øver. Og når vi så ikke tænker tanken mere, så det materialiserer den tanke sig fra vores bevidsthed. Så det er nogle talenter, vi allerede kan opøve her og nu, når vi er i den fysiske verden, hvor vi kan lære at tænke, fordi at her i den fysiske verden, der er der modstand på, når vi tænker noget, der er langt fra, når vi tænker at gøre noget, og så til, at vi faktisk skal gøre det. Så vi skal hele tiden udvide og udvikle vores tænkeevne her i den fysiske verden, som har modstand. Det er der er ikke den samme modstand i det åndelige verden, og det vil sige, at i det åndelige verden, når vi tænker det, så er det der, vi åndelige materier lige med sammen. Og alle de andre levende væsener, som er der på det plan, kan se de tanker. Vi kan forstå det her, de her tankeklimaer ved ligesom at se, at der er en hel masse tankeklimaer eller tankerarter, vibrationer, horisontalt her. Hvis vi for eksempel tænker på en radio, og vi kan indstille radioen på forskellige frekvenser og stationer, så kan vi tage Voice, DR, P4 osv. Her der kan vi så tage, hvis vi ser på det udviklingsafsnit, som er
Det sidste udviklingsafsnit, før vi går ind i det rigtige menneskerig, der er en vis spredning af tankeklima, som vi kan indstille vores bevidsthed på. Hvis vi tager fra venstre og kører hen, så kan vi se, at der er en lille smule af den gule, det er materialisation og dematerialisation. Så er der en lille smule begyndende af den, talsmand, den hellige ånd. Så er der masser af naturvidenskab og åndsvidenskab der i kosmisk fødselstankeklima. Så er der kulminerende psykisk tankeklima. Vi tror ikke på så mange ting. Og det kan man jo sige, at det gør naturvidenskabsmænd og kvinder jo heller ikke. Det siger de i hvert fald ikke, de gør. Men vi kan jo se, at der er stadig noget tro, men den er for nedadgående. For eksempel en hypotese, en teori, det er jo et eksempel på en tro. Man prøver at sandsynliggøre noget ved hjælp af eksperimenter, og de samme eksperimenter forskellige steder på jorden, ikke? For at se, om man kan få de samme resultater, for at bevise den her hypotese, den her tro, man har om noget. Så kan man så sige, ja, efter så mange eksperimenter, så har vi sandsynliggjort det her, altså den her tro eller hypotese, men den er jo ikke 100% sandsynlig. Vi kan jo ikke sige, at det er sandheden med, men vi kan sige, at for eksempel den er 99% sandsynlig for at være sand. Men det er stadigvæk en tro. Så har vi kunst. Hvis vi kører lidt videre og ser, hvad har vi til rådighed her på det udviklingstrin. Der er noget kunst her. Der er måske nogle gode film. For eksempel, jeg så en film, der jeg synes, den var super god, der hedder Doctor Strange. Nogen, der har set den? Med Benedict Cumberland. Jeg synes, at den er fantastisk godt lavet med, hvor han rejser sådan til andre dimensioner. Rimelig god. Også han får han overkommer sin eget arrogance og hårdmodighed. Og så har vi algærlighed. Vi har det rigtige menneskerigs fødselsvæger. Vi kan se, at der er fødselsvæger, inden vi får den kosmiske fødsel. Så har vi, der er stadigvæk noget drab her. Hvad vil det så sige? Jo, vi, for eksempel hvis vi er ude og køre bil, og så kører vi langt, så kan vi se, når vi kommer hjem, så er der en hel masse små insekter på, nede på fenderet der foran lygterne og sådan noget, ikke, og ruden. Vi kan jo ikke undgå at ramme de her insekter. Det vil sige, der er en vis procent af drab der, også hvis vi for eksempel går i sko eller... Man bruger jo planter til en hel masse bygningsmaterialer og sådan noget. Der sker en vis procent drab der. Så det kan man ikke helt undgå, at der er noget drab. Og så har vi til sidst den der, den orange, den fysiske organisme. Og så er polerne hos kvinden og manden næsten i balance. Vi kan se, at den højeste ild, som begynder at være alt dominerende, ikke? Der gør sådan lidt her og der, sådan en lille bølge her, og det her flammehav her. Vi er næsten hjemme igen i Guds primære bevidsthed, og har fået fornyet vores bevidsthed gennem mørkets princip, og vi kan se også, at kærligheden mellem manden og kvinden er meget stærk. Der er de her flammer, og der er det er gul og grønt, det vil sige, der er i balance, ikke? Der er for eksempel, taler han meget om, at ikke meget, han taler om, at manden efterhånden, som han bliver dobbeltpoler, han får en meget høj stemme, altså frekvensmæssigt høj. Det ved jeg ikke, hvis noget, jeg har hørt Martinus foredrag, når han taler. Det er sådan, det var meget høj intonationen, ikke? Den sidder meget, det er sådan, kunne måle frekvensen på den. Men så nogle gange herop, så snakker han sådan, og det er sådan en helt naturlig farve at snakke på den måde. Og så siger han, at kvinder, efterom sådan de bliver dobbeltpolet, at det vil blive sådan, få mig sådan en dyb stemme. Og så tænker jeg på i går med Renata, når hun sang de her dejlige sange i går, ikke? Hun har sådan en dejlig dyb stemme.
Så kan man forestille sig, at Renate er jo sådan rimelig udviklet. Det er ikke noget, man går sådan tænker på i hverdagen, vel? Men det er jo noget, han har sagt i hvert fald. At man, der er sådan nogle visse ting, man kan se, hvordan at, den modsatte pol i mennesket får nogle fysiske karakteristika. Han siger også, at den seksuelle udløsning bliver via kysset. Og det taler vi mere om, når vi starter kl. 16.30, kl. 5 der. Så læser vi lidt om det. Så det kommer vi tilbage til. Det, der ligesom sker i udviklingsafsnittet, det er, at vi går fra altså den enpolede kærlighed her nede i dyreriget, de lykkelige ægteskaber zone, de to første her, går vi fra samlejet, som er helt naturlig måde, hvorpå væsenerne her kan opleve Guds ånd i glimt på kunstig måde ved hjælp af orgasmen. Og efterhånden, som udviklingen skrider frem, så bliver vi i stand til at få den orgasme gennem kysset og gennem samtale. Så vi går faktisk fra samleje til samtale her. Og det synes jeg selv er meget spændende, fordi hvis I forestiller jer, at, I sidder og taler med en, at de ord, som I siger til hinanden, det er jo ligesom det maskuline princip, så går ud fra munden, og så befrugter det jeres bevidsthed gennem ørerne, så bliver det til tanker i hinanden. Ikke? Så man sidder og befrugter hinanden med idéer og tanker, og så kan man tale videre, så der sker et eller andet der på tankeplanet, hvor der kommer nogle tanker, så kan man så mødes man måske en uge senere, så der har man udviklet de der tanker, og så bliver der født noget nyt, når samtalen ligesom ændrer sig, så er der noget nyt, der sker. Så der er hele tiden den der fornyelse med, at man får utrolig meget ud af bare at sidde og tale med hinanden. Man behøver ikke at have samleje. Også det med at kysse, det opfatter jordmenneskerne normalt som, det er sådan en intro, ligesom en hvad hedder den, foreplay, sådan en begynder til, at nu skal vi have samleje. Men det siger Martinus faktisk, og det vender vi tilbage til, at kysset bliver selve samlejet. Det bliver selve udløsningen af samtalen. Kommer? Om de der figurer, selve figurens form, om det er, at det vokser op, og det kulminerer, og det forsvinder. Om det gælder alle, fordi det synes måske er lidt ulogisk, at hovmodet, det er allerede væk et godt stykke tid før, at vi sådan... Det er selve figuren, der har Kan man sige, at hun kan ikke forstå, hvorfor hovmodet er allerede væk her? Er det det? Ja. Jamen det er selve figurens form, om den... Altså hovmodet, det har så kulmineret meget tidligere, hvis ja. Det er det, der betyder med selve formen på figuren. Ja, man kan se, det kulminerer her i lige efter de lykkelige ægteskaber zone, lige indgang, altså lige begyndelsen af de ulykkelige ægteskaber zone, der kulminerer hovmodet. Okay, og det gælder dem alle? Det er selvdykkelsen, nej, altså den her kombinerer her, den kombinerer den. Ja, jamen det er altså det, der er meningen med den kegleformede figur, at det er en start og kulmination. Og, ja. Og, ja, ja. Det er ligesom grundenergiernes kombination. Ja, okay. Ja, samme princip. Ja. Det er bare det, at de her tanker, de er ikke evige, de er skabte. Grundenergiernes kombination, de bliver ved og ved og ved i en cyklus. Og de her har ligesom en begyndelse, kulmination og afslutning. Det er det, vi siger, så må det jo være i X3. Det er noget skabt, ikke? Der var et tidsrum, hvor der ikke var selvdyrkelse. Og så kommer der et tidspunkt, hvor der ikke er det igen. Men så er der et tidsrum, hvor der er selvdyrkelse, ikke? Sonja? Den menneskelige organisme er orange. Altså... den kulminerer der, og der er, fordi den er robust der i den lykkelige ægteskabszone. Og hvad sker der så? Så bliver den finere og finere.
og den forsvinder helt. Og hvad betyder det? Er det den menneskelige organisme, som vi kender i dag, der forsvinder? Og så kommer der en anden form for organisme, som så er den lysegule der. Den, hvor vi er i stand til at materialisere og afmaterialisere. Så jeg kan ikke helt huske det, men den der meget lang tyne, den fjerde fra venstre, ja, den der. Hvad var det nu, den her? Det er det psykiske tankeklima. Den psykiske tankeklima. Den starter altså allerede før den menneskelige organisme. Er det sådan, man skal forstå? At den psykiske tankeklima starter lige så stille? Ja, den er dybe rødder i dyreriget. For eksempel dyr, de har jo en evne til at opleve med sansesæt, som vi slet ikke har som mennesker. For eksempel hajer og rokker, altså stingrays, de kan jo de kan mærke, magnetfelt, ikke? De kan mærke, hvis du er bange, hvis du er ude og dykker, og du ser en haj, og du bliver bange, så kan du mærke, at det ændrer magnetfeltet, og det bliver irriteret. Det bliver den irriteret på, det kan den ikke lide. Så den eneste måde, at når du er ude at dykke og svømme, den eneste måde, den har ikke farlig på, det er, at du ikke er bange for den. Okay. Den har vi. Den er først færdig et godt stykke op over, efter vi kan materialisere og dematerialisere. Den er også deroppe. Ja. Stadigvæk. Ja, vi bruger det her med dybe rødder i dyreriget. Hvis jeg starter helt hernede i dyreriget, nogle dyr bruger det her psykiske tankeklima, ikke? Som ligesom et energifelt. Magnetfelt er jo et slags energifelt, ikke? Men efterhånden, som vi udvikler os ud af dyreriget, og nogle udviklingstrin hernede, så bruger menneskene voodoo, altså black magic og sådan noget der. De bruger det her psykiske tankeklima i det dræbende princips tjeneste. Men vi kan se, at der er sådan noget orange og sådan noget i. Efterhånden, som vi kommer op her, hvor der er mere balance, gul, grøn og så den blå, så bruger vi det til hvid magi. Og det kalder Martinus hvid magi. Han definerer hvid magi som en psykisk begavelse. Og vi kommer til at bruge det som bøndens princip. Det er det her tankeklima, vi bruger, når vi bruger bønden. Når vi retter en henvendelse til noget, der er større end os selv. Guddom. For at bede en masse penge og sådan noget, ikke? Ingen af mig sagde i morges, det skal man, kan man selvfølgelig godt, men det er kun uselviske bønder, som virker, ifølge Martinus. Giver det svar? Var det nok? Ja, det var meget, meget. Torben? Tak skal du have. Det forklarer lidt det der med hviler og sådan noget. Det er ja. Nu, ikke? Jo. Hvide magi, det kan han kalder for. Mirakelhelbredelse og sådan nogle ting. Evnen til at hjemle og helbrede. Ja. Den der ved siden af det. Den. Ja. Hvad var det lige, den var? Det er den kosmiske fødsel. Det er stjernen. Det er ligesom den stjerne her. Ja. Det er det samme udviklingstrin her. Ja. Her på kortet, og her på kortet. Her er du. Okay. Det er når jeg er sådan en storstand, så står der, her er du, ikke? Så det er her og her, det er det samme sted i udviklingen. Ja, og nedunder, altså under den lille linje med orange og gule farver, det repræsenterer planteriget og dyreriget, er det det? Mm. Hvor er det, man er den her? Ja, i den. Ja, ja, den røde er planteriget, og den orange er dyreriget. Altså det er naturvidenskaberen her, som ligesom er forløberen for åndsvidenskaben. Martinus, han fortæller jo, at efterhånden, som tiden går, udviklingen skrider frem, så vil naturvidenskaben begynde at lave hypoteser, som går ind over det åndelige område. I dag er det jo kun det materialistiske område, som de beskæftiger sig med. Men efterhånden, som de ligesom får afdækket hele det materielle område, så begynder de at lave hypoteser om det åndelige område. Altså det immaterielle område. Og så begynder de at bevise de der hypoteser ved hjælp af naturvidenskabelige metoder, altså sandsynliggørelse af ting ved at gentage eksperimenter. For eksempel, man har jo de der dobbeltspalte eksperimenter i kvantumfysik, ikke? Hvor man har en iagttager. Resultatet har man fundet ud af,
at de her dobbeltspaltet eksperimenter er afhængige af den, der observerer. Det er det, man kalder observer interference. Det vil sige, det som en observant kigger på, det påvirker udfaldet af det, der sker. Så det er jo et interessant fænomen, ikke? Hvad er det, der spiller ind der? Der er også flere universiteter, der studerer altså hjernen på de der mennesker, der kan blive i transe og hele og sådan noget. De forsøger at måle, hvad der sker. Så det ligger vel der i det område. Ja, og hjernebølger for eksempel, det er jo mikrokosmisk elektricitet, ikke? Med forskellige frekvenser. Ja. Det er jo ånd, siger man til, elektricitet er jo en slags ånd. Og det kan man måle nu. Vi begynder at lave hypoteser på det område. Torben, og så er dig med skægget der. Du siger, at man kan materialisere det i hule. Ja. Men hvor er tankerne materialiseret, før vi opgår den store, den kosmiske følelse? I din bevidsthed. Men hvad fanden er de spidser med din pas ind? Men det er lidt, hvad det er for en type tanker, hvor den bliver materialiseret? Ja. Altså det er jo egentlig, hvad indstiller du din bevidsthed. Hvad siger du er her i udviklingen? Martinus siger, at de fleste mennesker er på det her udviklingstrin, lige her. I slutningen af de ulykkelige ægteskabets zone. Der er meget få, der lige er herinde og snuse. Og så må man sige, hvis man er herinde og snuse, så er man enten naturvidenskabsmand eller åndsforsker og sådan noget den stil. Ikke? Man er ikke så interesseret i at dykke sig selv mere gode-princip og se på mig, så vi er kendt med Facebook-side og bla bla bla. Ikke? Det har man ligesom udlevet. Så det vil sige, hvis vi så gennemsnitligt, så kan vi sige, at de fleste mennesker har den her kombination af tanker til rådighed. Så kan man så stille sig ind, ligesom radio stiller man sig ind på de forskellige stationer. Og så kan man sige, at nu har jeg lyst til at gå ud og se en film, for eksempel. Så skal man lige undersøge, hvilken film man har lyst til at se og sådan noget. Ikke? Det der alkærlighed, hvad er det egentlig for noget? Altså, jeg skal elske det. Foretrukne og det ikke foretrukne, lige meget, det giver da ikke mening. Hvis du er en mand her, og du ser en lækker dame, så siger du, wow, jeg vil hellere være sammen med hende der, end ham der, den der gamle mand der. Ikke? Men hvis du er de her tanker med, og du øver dig her, så er det faktisk, du har lige meget lyst til at være med en gammel mand og den her unge dame. Ikke? Så det foretrukne, ikke foretrukne, det elsker du lige meget. Det er jo det nemt at sige, men at praktisere det, det er jo noget helt andet, ikke? Ja. Ja, han har ikke tegnet stjernen med, fordi det er en indre verden. Altså, sjæleriget symboliserer en indre verden. Derfor kan man ikke se den på den femtakkede stjerne her. Ikke? Der er kun den røde, orange, gule, grøn og blå. Ja, det gælder også figuren, vi står foran. Ja, her også, ikke? Ja. Du er noget om det? Ja, han skriver i David Værdspil 3, når han udpensler i detaljer, alle de her tankeklima, altså der er jo spalte op og spalte ned med alt muligt, som jeg ikke har sagt her. Som, ja, det er rigtig, det er spændende læsning. Og det er jo intuitionsbaseret læsning. Altså, det er jo Martinus' intuitionslæbe, som har tegnet det her symbol og forklaret det. Det vil sige, at han havde kosmisk bevidsthed, da han lavede det. Det vil sige, at hans intuitionslæbe var jo født her. Og det er det intuitionslæbe, som har taget de her idéer og brugt hans intelligenslæbe til at ligesom anskueliggøre det for os med vores intelligens og lave noget fysisk, så vi ligesom kan tænke over de her ting uden at have kosmisk bevidsthed. Vi kan bruge vores intelligenslæbe til at sige aha, aha, og læse ordene. Og så kan vi ligesom, hvad er det egentlig for nogle idéer, som man prøver at anskueliggøre? Hvad er det for nogle modne facit, eller sådan nogle evige love og principper, som ligger bag de her manifestationer, som man har givet os? Kammer? Jeg vil spørge, hvad er forskellen mellem kosmisk bevidsthed og superkosmisk bevidsthed? Udvikling. Det var det, du sagde, ikke? Jo, jeg vil sige, det er udvikling. Altså, det er bare ord, ikke? Nå, fordi hvis man er kosmisk bevidst, så er man vel alvidende, og altså, kan man være mere eller mindre kosmisk? Ja, altså, du har jo
en intuitionslæge, som bliver født her. Men det er jo bare intuitionsenergien, som kommer ud af sit latente stadium, ikke? Der er stadigvæk to opadgående, altså voksende stadier, og kulminerende i intuitionsriget, altså den guddommelige verden. Før det, at der kulminerer din bevidsthed om, at du er et med Gud, ikke? Her starter den. Martinus sagde altid, at han var et med Gud. Det var selvoplevet, han var et med Gud. Men det er kun babystadium. Altså, det bliver større og større og større. Jeg tror, det er den der erkendelse, der bliver, det vokser og vokser og vokser, indtil det kulminerer i intuitions. Energiens kulmination i den guddommelige verden. Det er jo, Rolf, vil sige noget til kammeren. Ja, altså super godt spørgsmål. Man kan tænke sig, at det handler om... Man kan tænke sig, at det handler om afstanden til den fysiske verden. Afstanden. Altså det vil sige, når man så får kosmisk bevidsthed, så er man jo ligesom færdig med det fysiske plan. Så er man færdig med at reinkarnere. Men der er jo en afstande fra det første øjeblik, hvor man bliver indviet, og så til det senere stadium, hvor man opholder sig i det åndelige verden, uden at reinkarnere, men med kosmisk bevidsthed. Og det bevirker jo så efterhånden, at det er jo umuligt at blive født af en kvinde, fordi det talentet, det degenererer jo langsomt. Eller langsomt og langsomt, men det degenererer. Og så kan man ikke vise sig her i den fysiske verden annat end genom visioner eller åndelige manifestationer. Man kan ju se nu, jag tänker på några praktiska ting. Når vi läser symboler, for eksempel den symbol, va? Vi har ju det egentliga dyrige här, va? Och så ser vi den här vuxande kajlefiguren, och det är ju bevissthetens skapelse, ikke sant? Så den figuren, den berättar ju i mer detaljer, den berättar ju detsamma som fortelles här, men i flera detaljer, ikke sant? Det är bevissthetens skapelse. Och det ena är ju självklart den stora födseln. I dyreriet så är det ju kun två ting som är i fokus, och det är ju mad och paring. Och här hos oss är det kun mad. Nej. Du skal bare sætte lidt over på. Nej, så er det, så er det de forskellige tankearter, som har sin begyndelse i dyreriet, hvor man begynder at se, at de kan benytte sig af hjælpemidler, redskaber og den slags, va? Til alle de manifestationer, vi ser nu i vores kultur i form af kunstværk og bygninger og raketter og månelandinger eller alt, hvad det nu er for noget, va? Det er jo frugterne af bevidsthedens udvikling, va? Så disse detaljer er, hvad der sker, når bevidstheden skabes, ikke sandt? Ja, man kan jo bare sige, der er ingen regler, kun konsekvenser. Ja, ja. Hernede fra, altså fra det Martinus kalder det egentlige dyrige. Dyrverden, den er jo instinktstyret, og det betyder jo, at de skal ikke have seksuel undervisning, for eksempel. De finder ud af det alligevel, va? Og de behøver ikke gå i skole, og de skal ikke have universitet og den slags. Og det er jo gudomligt, at det her instinktet arbejder så fuldkommet, som det gør, der hvor man ikke har forstand. Va? Det er jo fabelagtigt godt, altså, vi ser, så den styrer jo hensigtsmæssigt i den periode, hvor den er nødvendig.
Men så ser man ju så att från det obevisste så beveger sig ju utvecklingen över i det bevisste. Och när det blir bevisst så tänker man själv. Så tänker man själv, så studerar man själv, så forskar man själv och så finner man ut det. Jag menar, självklart så lär man alla de andra kloa huvuden. Men det kräver ju, om man ska lära något så må man ju nettopp tänka själv också. Eller så lär man ju inte något. Ja, så er det godt at lave fejl. Det er derfor, når der ingen regler er, så kan man, der er man jo ikke bange for at lave fejl. Så er der kun konsekvenserne af det, man gør. Ja, ja. Og så lærer man, ikke? Ja, det er jo uundgåeligt, at man... Det er jo ikke, Martinus mener jo ikke det, at vi nu skal vi gøre så mange fejl som muligt, så på kort tid som muligt. Vi skal jo altid, vi prøver jo altid på at undgå at gøre fejl. Men det skal jo erfaring til, og derfor så må man jo prøve sig frem. Og så må man jo prøve lytte godt efter der, hvor man er så heldig, at man træffer en med forstand, så kan man jo lære lidt af den, hva'?